Velkommen til Lille Fredag. I dag skal vi lave Ananas Explosion. Så hvis du er lidt fruity, så er den her kande noget for dig. Og her er lige præcis, hvad du skal bruge. Til den her skal du bruge en kande, selvfølgelig, hvor du putter den is i bunden. Og en dåse ananas, hvor det er skåret i stykker. Den åbner du simpelthen helt normalt. Og hælder det hele i kanden. Simpelthen alles. Og smiler lidt, måske. Sådan her. Derefter tager du vodka. Cirka en halv flaske. Ikke helt en halv flaske, men cirka. Hælder i. Hvorefter du topper den med Sprite. Og så kælder du lige en sure af. Og vender den en gang. Så. Lige til en bunder. Kan I nu have en pissefed lille fredag, og fyr nu af hele weekenden, til det en, der siger. Det er mandag.